og velkommen til vores Knæk Cancer 2014 lodtrækning. Det er Strand Gårdbutik, der har samlet ind i samarbejde med vores leverandør, og alle vores kunder har vi samlet ind til Knæk Cancer 2014. Vi vil godt starte med at sige tak til alle vores leverandører for alle de flotte præmier, de har puttet i puljen. Og vi vil sige tak til alle kunderne, som har købt en masse lodder, både i vores butik her i Smørum og inde på vores webshop shopstrand.dk. Alle lodderne ligger nede i den her bogle, og vi skal jo i gang med det lige om lidt. Vi har samlet 20.600 kroner ind. Og lørdag aften i forbindelse med det store show på TV2, Knæk Cancer Showet, så vil vi selvfølgelig donere hele vores indsamling. Tusind tak for det. Tak fordi I købte lodder. Og min brudekjole, den blev også solgt på aktion. Den røg for 2.600. Jeg håber, der er en pige, der bliver lige så lykkelig i den, som jeg var i sommers. Men vi skal til det. Før vi trækker, så siger jeg lige til jer, at jer, der vinder, I skal i næste uge fra på mandag kontakte os på telefon 20 24 0860, for at vi kan aftale med afhentning af jeres præmie, og de, der kommer langt væk fra, vi skal selvfølgelig nok sende jeres præmie til jer. Ja, vi har jo samlet ind, og det har vi. Og folk har spurgt, jamen hvorfor går Strand ind i den her indsamling til Knæk Cancer? Det er sådan, min mor, hun havde fik cancer, da jeg var barn. Hun mistede det i en bryst og fik en brystprotese. Det var min far så vældig glad for. Han kunne sidde og se fodboldkamp inde i stuen, mens min mor stod og vaskede op ude i køkkenet, og så havde han hendes brystprotese i hånden, han kunne sidde og hygge sig lidt med. En vældig sjov historie, men det er jo desværre ikke sådan, det ender lige morsomt for alle. Så det vil vi rigtig gerne være med til. Så vi går i gang. Vi starter simpelthen med at trække en vinder af den her lækre skinjakke, værdi 1.600 kroner fra Moss Copenhagen. Og dem er der flere af. Der er faktisk helt 3 i puljen. Men vi starter med at trække en heldig vinder til den. Skal jeg lige se her. Det blev Mona, og Mona har telefonnummer 2714 56 06. Og når jeg nu nævner telefonnummer, så er det selvfølgelig ikke, fordi folk de skal ringe telefonpris. Så er det bare det er den måde, vi har valgt at gøre det på. Vi ringer også alle vinderne op, så vi er sikre på, at de får deres præmie. Det var Mona. Jeg sætter lige Monas telefonnummer på jakken. Nu står kameramanden og kigger mærkeligt på mig. Første præmie, det var skinjakken. Så har vi fra Camomio fået 6 stykker lækre body lotion. Det er den, der står her. Og den kan I bare smøre ind i. Der er overhovedet ikke noget som helst i, man ikke kan tåle. Det er danske Camomio, der har puttet ind på den præmie. Jeg trækker 6 vinder af den. Det blev Helle 51 23 76 12. Og Mona. Gud, man kan faktisk godt vinde 2 gange. Hun har lige vundet en skinjakke. Det er jo dejligt. 27 14 56 06. Jeg putter lige telefonnummeren her og ruder i bowlen. Rikke har også vundet en body lotion fra Camomio 99 3x5 397 var hendes telefonnummer. Og vi trækker 3 vinder mere. Det er en Mona, men nu en anden Mona. Nej, der står Maria. Det er uden brillerne, så går det ikke. 26 18 91 02. Og det var Maria. Og vi trækker 2 vinder mere til en body lotion fra Camomio. Christine Hansen 40 84 04 og 82. Hun kommer også på her. Og den sidste body lotion fra Camomio går til Ulla på 25 34 10 33. Tredje præmie, den er fra Amost, vores danske smykkeleverandør. En meget, meget smuk kæde. Og det er selvfølgelig klart, at alle de her præmier, som I ser her, dem kan I selvfølgelig også købe i vores butik, Strand Gårdbutik her i Smørum, eller på vores webshop. Og Amost smykkesættet, det bliver vundet af, kan vi lige se, hvem den heldige er, Maja, på telefonnummer 53 59 41 og 88. Så er jeg lige så smart, at jeg lige putter Majas telefonnummer ned i den præmiepose her fra Amost. Det var der. Sådan. Så skal vi til Lollys Laundry, og det er jo noget tøj, som I er ret vilde med her i vores butik. 2 stykker bukser, dem finder vi lige her. Jeg går lige ned bag disken.
Det er de her lækre sweatpants fra Lolly's Laundry. Og den er der jo også 2 heldige, der skal have. Kan vi se, om det bliver? Vi trækker lige en her. Det er blevet Maria 26 18 91 02. Sætter vi på her. Hendes telefonnummer. Og vi trækker en vinder mere. Det er blevet Lonnie 21 29 19 57. Så har vi, og der kommer meget mere fra Lolly's Laundry herned. Vi skal have et tørklæde, det ligger herovre på disken, og et ret lækkert armbånd fra Black Color, også leverandør på vores accessories, og et smukt tørklæde. Det er en samlet præmie, som vi giver videre til en vinder, som bliver Hanne på telefon 51 96 76 12. Og Hanne kommer lige ned med hendes præmie her i en lille pose. Og præmierne kan som sagt hentes fra næste uge, men de, der har vundet, skal lige ringe til os på 20 24 08 og 60. Ja. Så har vi en plus fine bluse. Den hænger herover. Plus fine blusen. Den skal også hjem til en af jer. Den sidder super godt. En rigtig festtrøje. Den hænger jeg lige der, mens vi trækker en vinder. Og hvem skal have plus fine blusen? Det skal Janne på 32 32 42 00. Det var Janne, der var heldig der. Så skal vi lige have... Der er lige mange ting, der lige skal være styr på her. Så går vi over til Tine K. Tine K-præmier. Det er jo sådan, at her i Strand Gårdbutik, der er vi jo leverandører på Tine K-produkter, interiørprodukter, fantastiske af slagsene. Tine K har doneret 2 skønne puder, og vi starter med at finde vinder til dem. De har også doneret nogle andre interiørting. Og de 2 puder skal afsted til Dorte Markvad Dixen. Mark Vortensen, det var svært, men 24 91 27 39. Jeg beklager lige, at jeg ikke er så god til at se tallene. Jeg har jo rundet de 40, og jeg er heller ikke vant til at blive filmet her live. Det er ikke det, jeg gør mig bedst i, men jeg gør det så godt jeg kan. Og en pude fra Tine K går videre til Inger på telefon 31 71 73 40. Tillykke til både Inger og Dorte. Så har vi fra Robs 4 armbånd. Hvor har jeg lige dem henne her? De ligger simpelthen foran på disken. Det er de armbånd, jeg har på her. Dem sælger vi i butikken og på webshoppen i alverdens farver. 4 stykker dem. Det er lavet af silikone og er simpelthen årets julegave idé, adventskalendergave idé. Koster 3,99 i butikken. Hanne på 23 25 73 44 har vundet et Ross armbånd, og det har Charlotte også på 22 65 06 16. Og Heidi er også den heldige vinder på 20 92 05 68. Et Robs til Heidi. Og så har vi Randi 51 64 03 02. Tillykke til jer. Så skal vi have lidt håndlotion, noget lækker håndlotion fra Camomio også. Uden parabener, uden sulfater, uden noget som helst, man ikke kan tåle. 6 stykker af dem. Vi fanger lige et par vinder hernede. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg ryster posen, vil nogen sige, hvis det var bankospil. Håndlotion fra Camomio går til Ulla på 25 34 10 33. Der er en lotion, der går til Gitte på 28 59 92 73. Og en Camomio lotion til Lone på 24 61 69 31. Der er 3 mere. Så har vi Merete på 28 51 73 13.
Og det var 1, 2, 3, 4. Der var lige 2 mere, der skulle have. Gitte på 28, 59, 92, 73. Og det var sandelig Gitte igen på 28, 59, 92, 73. Hun har også købt mange lodder, Gitte. Tak for støtten. Og vi tager en mere, der skal have en lotion fra Camomile. Det blev Maja på 53, 59, 41, 88. Godt. Vi tager lige et smykkesæt mere fra Amos. Der er vi ude i en meget smuk halskæde med et tilhørende armbånd fra danske Amos. Og der skal vi have fundet en vinder til det. Jeg roder lige nede i bøtten. Vibeke på 40, 60, 70, 10 bliver den heldige vinder af det her smykkesæt fra Amos. Ja, hvor er vi kommet til? Vi skal lige have et par præmier mere inden en lille kort pause og et reklameindslag. Lollys Laundry, 2 stykker bluser har jeg skrevet på min liste. Det er bluser med gang i farverne, blødt, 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 lækkert materiale. 2 stykker af denne trøje fra Lollys Laundry. Vi skal have fundet 2 vinder til den. Og jeg går lige ned i kurven her og trækker 2 vinder. Jeg har trukket Helle på 30, 64, 0, 24. Og jeg har trukket en Janne tror jeg der står på 20, 16, 60, 92. Det var de 2 vinder af Lollybluserne. Så tager vi lige et gavekort på 1000 kroner til Moss Copenhagen. Og det betyder, at den næste vinder, jeg trækker, kan komme herned i Strand Gårdbutik i åbningstiden. Vi har åbent fredag, lørdag og søndag. Fredag fra 12 til 17, lørdag og søndag fra 10 til 3. Og der kan de komme ned og shoppe for 1000 kroner Moss-tøj her i Strand Gårdbutik. Jeg trækker en vinder til gavekortet, hvorefter at der lige bliver en kort pause på 10 sekunder, hvor kameraet lige går lidt rundt i butikken, for jeg skal lige trække vejret. Den heldige vinder af 1000 kroner, som vi kan shoppe Moss-tøj for, blev Marianne på 26, 75, 50, 15. Tillykke til Marianne, og en lille kort kigge rundt pause. Maria, I will get to that. Maria, I will get to that. Yes, I will sing. Oh, Maria. Ja, så er jeg klar igen, når fotografen er. At nu, så er vi tilbage efter en lille rundvisning i butikken. Og vi skal have trukket en vinder af denne her fantastiske baby fra Rabens Saloner. Vinderen af Rabens Saloner blusen blev Hanne på 22, 61, 42, 48. Så skal vi over og trække noget af det, jeg synes, der er meget lækkert også. Denne her håndlavede keramiske krukke fra Tine K. Vi sælger jo alt fra Tine K, fordi vi bare ikke kan lade være. Vi elsker hendes produkter. Hvor skal den hen og stå i, hvis hjem bliver det? Det bliver hos Pia på 40, 90, 41, 31. Pia, tillykke med krukken fra Tine K. Så tager vi en skinjakke igen. Det er den samme, jeg er fat i, men Moss Copenhagen har simpelthen doneret 3 af slagsen. Værdi 1600 kroner. Og det her, det er så nummer 2, vi trækker. Hvem skal have den? Det skal Majbrit. Hun får sig en lækker skinjakke på 24, 48,
8327. Det er mig, der skal gå i skinjakke. Så har vi body scrub fra Chamomile. Vi har 6 stykker, og de er så fantastiske, fordi de bliver på kroppen, når man skrubber med dem lige så lang tid, man vil have det. Det er ikke noget med så mange andre scrubber, du oplever, de ligger nede på badeværelsesgulvet i bruseren, og så skal man stå der og samle det op og putte det på kroppen. Det bliver siddende lige så længe, man vil have, og det er bare så dejligt. Vi har 6 piger, der skal have, eller mænd kunne det simpelthen også være, en scrub fra Chamomile. Vi trækker 1, 2, 3. Jeg trækker lige 6 op af krukken her. 2. Det var 6. Sådan. Nina skal have en scrub 51, 37, 36, 44. Vi har Maja, der skal have en scrub. Telefonnummer 20, 14, 21 og 90. Så har vi Sisse på 41, 27, 16, 22. Der er 3 mere. Det blev Tina på 26, 61, 50, 86. Og en scrub til Kristi på 53, 11, 43, 00. Og en til Nina på 51, 37, 36, 44. Der kan jeg se, at Nina hun rigtig skal skrubbes igennem. Hun vandt faktisk 2. Men det er jo også snart juletid, Nina, så du har mulighed for at give den væk i gave. Jo. Smykkesæt fra Amos er den næste præmie. En kæde her med en fin kugle og stjerne i og tilsvarende armbånd. Amos. Hvem skal have det? Det skal Gitte på 28, 59, 92, 73. Så har vi et par Lolly t-shirt. Et par t-shirt fra Lollys Laundry. Så er jeg her. Og vi har jo stort set hele kollektionen fra Lollys Laundry her i Strand Gårdbutik og på vores webshop, shopstrand.dk. 2 stykker af den. Og hvem er de heldige? Den første jeg trækker blev Pernille på 27, 26, 73, 78. Tillykke, Pernille. Og en t-shirt fra Lollys Laundry til Lisbeth på 22, 11, 20, 04. Så skal vi til det. Plus fine bukser. Farven her er grå. Og det er de bukser, som vi har reklameret så meget med på vores Facebook. Det er en buks med en dejlig bred kant heroppe, der holder ind på mausen. Det er nogle af os jo dejligt brug for. Der er stretch bag på buksen. Den nødvendige stretch, som vi plejer at sige. Den er der rigtig mange af jer, der er rigtig glade for, fordi den er både fin til små piger, den er også fin til piger med former. Den bliver vundet af Plus Fine Buksen. Jeg trækker et navn her af Janne på 32, 32, 42, 00. Og det er simpelthen Janne, der skal proppe i de her bløde Plus Fine bukser. Det kan du godt glæde dig til, Janne. Og den skal på her. Så har vi 4 buksedragter fra Mads Nørgaard. Mads Nørgaard har jo lavet en, jeg skal lige have den her, har lavet en rigtig lækker buksedragt. Noget skønt materiale, som lige præcis dækker, der er en bindebånd i her i livet, men den dækker lige præcis det stykke af mavestykket, som er meget rart for mange af os at få dækket. 4 stykker af den. Jeg trækker 4 vinder. Og hvis størrelsen ikke passer, så bytter I bare. Vi har den selvfølgelig hernede i butikken. Jeg trækker 4. Det er spændende. Det er heldragter til værdi af 950 kroner, så det er jo en flot præmie, de har doneret Mads Nørgaard. Helle er den første, der skal have en heldragt. Og Helle har telefon 51 23 76 12. Michelle er den anden. Hun har telefonnummer 21 17 00 37. Henrik Sandli. Henrik har telefonnummer 26 12 44 16. Det var dejligt at få en mand på vinderpodiet. Det kan jo være, det er en gave til konen. Og Annette har også vundet en heldragt. Annette har telefonnummer 42 52 42 30. Tillykke til jer 4. Så skal vi have et par præmier fra Basic Appeal. Og Basic Appeal, det er vores nordjyske mærke i butikken, som vi bare elsker og har stort set også hele deres kollektion. De har lavet sådan en lækker bomber
cardigan. Ret så skøn. Den har vi 4 stykker af. Blødt materiale. Dejlige piger. Over fra Basic Apparel. Det er et svært navn at sige. I virkeligheden skal man sige Basic Apparel. Men jeg arbejder med det. 4 stykker bomber. 1, 2, 3, 4. Der. Tina skal have en bomberjakke. Telefonnummer 28 15 31 46. Og vi har Sille Hoved. Det er efternavnet på telefon 60 89 31 17. De er en Bornholmer, ved jeg. Og så har vi Charlotte på 60 85 95 35, der også får en bomberjakke fra Basic Apparel. Vivi på 41 40 98 08. Hun skal også have en. Vi tager lige på præmier mere, inden I får en rundvisning, måske en lille tur ind og se vores juledekorationer og vores optag til julen. Det er jo ved at være snart. Jeg har fået 2 præmier fra Rosemunde. Jeg skal lige finde den bag ved baren her et øjeblik. 20 minutter. Rosemunde, hvor har vi Rosemunde? Kunne jeg have fundet på at hænge det op eller lagt det et eller andet sted? Ja. Og her var den. Jeg har styr på det. Det er en flot bluse fra Rosemunde, vi trækker en vinder til, og så nogle ret stride, bløde pants, også for Rosemunde. Mange tak for det, Rosemunde. 2 vinder. Hvis vi ligesom siger, at blusen går til den næste, jeg trækker, det er Vivi 41 40 98 08. Det er Vivi. Og bukserne, de skal afsted til Susanne på 24 65 79 73. Tillykke til jer. Og så skal vi have et smykkesæt mere fra Amost. Elsker simpelthen Amost. Det er også de smykker, I kan se, der hænger her på disken. Det er også fra Amost. Og der er en halskæde og et meget smukt armbånd, der hører til. Og Amost-smykkerne, de har jo stenene, de har jo en speciel virkning. Lige præcis hver sin virkning, alt efter hvilke smykker man vælger. Men det her sæt, det er noget med energi og stimulerer positivitet. Det er også Amost, jeg har på her. Det er derfor, jeg har så meget energi. Hvem skal have det sæt? Det skal Helle J på 20 22 78 40. Det var til dig, Helle. Så trækker vi lige inde en kort pause. Lolly's Laundry 2 bukser. Eller pants, som jeg kalder dem for. Det er nogle af vores bestsellere her i Strand Gårdbutik. Det er de her lækre pants. Lige til at hoppe i. Blødt og lækkert. Og vinderne af dem, vi ruder de rundt. Hvem skal have sig et par Lolly Laundry-pants? Lonnie skal have et par pants. Telefonnummer 21 29 19 57. Og Charlotte skal have et par på 60 85 95 35. Nu skal jeg lige have vejret, så kameraet går lige en smut ind ved siden af her i vores lille gårdbutik og får lidt julestemning. Så skal jeg lige have en kop te her til halsen. Sådan der. Du kan jo godt nynne et par julesange, mens du går rundt. Du er så rolig.
Nå. Hvor kom vi til her i lodtrækningen? Ja, her endnu. I slipper ikke så let. Nå, vi skal af med en bluse fra Aloud. Og Aloud, det er endnu et dansk firma. Vi er jo ret vilde med danske leverandører. Og Aloud, det er en meget, meget skøn, dejlig pige, der hedder Linette, der står bag Aloud. Og hun har lavet den her fjerbluse. Simpelthen for lækker. Og den er der en af jer piger, der skal have, eller drenge, jeg bliver ved med at sige piger. Nu har vi jo haft Henrik på præmiebordet. Lad os se, om vi kan trække måske et par mænd mere. Hvem skal have lavtrøjen? Det skal Jenny på 20 72 82 44. Tillykke med den. Og så skal vi over have fat i Tine K-lanternen. Den er lidt stor. Den er faktisk meget stor. Og det er jo lige ved at være tid til lanterner. Simpelthen fantastisk håndlaget, kan stå både inde og ude. Værdi 1.500 kroner. Vi trækker en vinder af Tine K-lanternen. Og det blev Britt på 24 84 72 95. Tillykke med lanternen, Britt. Så har vi gavekort fra Moss Copenhagen. Det var de her 1000 kroner, man kunne vinde til at shoppe Moss Copenhagen tøj for i Strand Gårdbutik. Vi er jo Nordsjællands største forhandler af Moss Copenhagen tøj. Det er dansk, det er lækkert, det er billigt. Det rammer 3 generationer. De unge piger også på 40 plus drøs og de ældre. Gavekort på 1000 kroner går til Rikke Brugs på 28 30 50 24. Der er ikke gavekort mere fra Moss. Jeg har lige et par præmier mere, inden vi lukker af her fra vores lille lodtrækning. Jeg håber, I synes, det har været skægt at være med. Og vi er selvfølgelig glade for, at vi nu kan donere 20.400 til vores Knæk Cancer 2014 indsamling. Vi glæder os til at gøre det igen næste år. Det har simpelthen været så sjovt at samle penge ind. De sidste præmier, vi skal af med, inden vi stopper herfra, det er et gavekort til Moss Copenhagen på 1000 kroner, og denne her lækre skinjakke, jeg før havde fat i, også fra Moss Copenhagen. Skinjakken fra Moss Copenhagen, lad os slutte der, så starter vi med gavekortet. Gavekortet, 1000 kroner til at handle Moss Copenhagen for, går til Susanne på 27 57 06 01. Og inden vi slutter, skal vi have den sidste præmie. Skinjakken fra Moss Copenhagen, som skal sidde på Annelise på 29 23 58 02. I er jo alle sammen vinder, for I har alle sammen været med til at samle ind til Knæk Cancer formål 2014. Så tusind tak, fordi I så med, og vi ses i Strand Gårdbutik. Hej hej.